Hej Dolly. Jeg har lukket. Jeg kan lige dø. Jeg kan lige på. Men det er lige ille, at du er. Okay, det er der. Der sidder der bare ned. Ej, jeg tager dig lidt i dag. Jeg ligger. Det er min alene. Det er
이제 다 내릴 수 있어. 그러니까 가기 몇 세?